Afrika, VM, Afrika, VM, Afrika, VM. Ser du gorillaer i disen fartigt badekar, godt tak det sælger rundt og biller i din hjemmebar. Så er du ramt af samme feber hele Danmark har, for det er sommer, solen skinner, vi er VM klar. Så nu er det ude på terrassen til safari, det er med klapbat og campari, løvebrøl og pilsen og øl. Nu bliver hottentotterne lagt på køl, for vi er kommet hele vejen fra det kolde nord, helt dernede hvor borgerne bor. Vi kan da godt give en hånd til Afrika, men til sommer lukker drengene kassen af. Som kong Christian kommer drengene med røg og damp i deres klubber, spiller de jo knap hver anden kamp. Så med lidt lykke og lidt fromme og lidt rommedal har vi lusket os igennem vores VM-kval. Og selvom vi betræder mig i gruppen, er der stadig håb i hele truppen. Et borgerkrig i Kamerun, ja banerne de spiser nok fra dagetun. Så vi glider lige igennem på en badebillet, som en kold carbonade stegt i svinefedt. Hele Danmark synger med på vores jubelrum, når vi kapper konkurrenternes gode håb. De stiller med 11, men det er heller ikke så meget det, der er afgørende. Jeg tror, at det mange gange er det form og tilfældigheder, som gør, hvem der vinder for den her fodboldkamp. Det kan være nødvendigt at være tilfreds med uafgjort, hvis man for eksempel ikke rammer dagen, eller hvis modstanderen er bedre.